and two. We are open to stand with you, Brande. We are glad to your European mate, the Super Stockman, Brande Piper. Som maksimum. En enkelt turbulær er selvfølgelig bydommeren, men han trådte den op så hårdt, ja, og lægger gassen, og så skubber sleden altså på, og så går det galt. Det lader til, at de har lettet sleden endnu en gang, og det vil sige, at det nu er all or nothing, da vi testpuller. Og her er det mand og to. Stabilt kørende farmstok. Der er grønt flag til Naomi Cools og Interaction 2.0.
laver test af kørsel, skal nu have sit første indløb, officielle første tak. Thank you.
Lad os nu se, om den holder stik. Vi er klar til Seo Gentegn og You Never Know. Og de norske er klar til det. Just a minute, we need the last pull in the Superstock class, then we have the prize ceremony in the Supersport 3.6 ton. Here comes Brad Piper and European made. Oh, I'm going to do it. I'm going to do it. I'm going to do it. I'm going to do it.